faktisk ret forsinket, er den ikke? Hva? Er den ikke forsinket? Jo, hvis du har kommet kl. 20. Ja. I 8 minutter forsinket. Og det er faktisk lige kommet her. Ja. Så er det heldigt. Hvad skulle du... Det lader jeg ikke noget. Nej, og kører også kun 5 om dagen. Ja. Så skulle du have ventet en time. Lidt over. Det er ikke nice. Det var det bedste i hele dagen. Skal vi ud og træne? Magter du ikke? Hvad skal mad i dag? Jeg tror, at jeg stopper nok herefter. Hvordan kan det være? Du orker det faktisk ikke noget. Nå, jeg tror, at jeg er til boksen. Så har jeg faktisk... Det er flere sko for mig, så får du mere naturlig på stedet. Ja, det ved jeg i hvert fald. Det er fucking godt, hvis man tager det seriøst. Det går jo, at man kan gå til det hele eller andet sted. Det er tæt på lige. Det er jo fanden. Ja. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er jo. Ja. Jeg ved i hvert fald, at der er en anden af mig, som jeg har lidt over. Jamen, det er ikke, der stod en anden skade. Ja, det ved jeg ikke. Det er ikke også lidt ved den gade, hvor jeg ligger der nu. Ja, så er det nok ikke samtidig. Nå, det er måske det, jeg ved. Jeg har overvejet at starte til en. Det koster 1500 eller sådan noget for en udsmænd. Jeg har ikke penge, så. Jeg venter lige til at vælge. Så starter jeg bare til masken. Jeg ved ikke hvad... Det er dejligt med mig, at man kan lave det. Så er det meget med træning. Nej, det er ikke kun 3. Det er 3 gange om ugen. Skal vi tage op og gå på en måde? Ja, det er det, jeg vil gå efter. Jeg var inde og kigge på deres hjemmeside. Der var dem, der var professioneller, der var en, der havde vokset hele det kamp. Så jeg håber lidt på også at køre efter et stykke tid, hvor jeg kan finde ud af at vokse. Ja, du skal lige lære det først. Ja. Du ser ikke bare ud i kampen. Værsgo. Jeg får bare slag over. Nej, jeg regner heller ikke med, at der går med. Der skal nok gå et år, eller sådan noget. De har jo sikkert vokset flere år og sådan noget. Så er det bare, når man kommer ind, så får man totalt til det. Det er også meget mere vanskeligt. Der må løse marken endnu. Lad os fase. Der er sgu ikke en fejl. Jo, der kan man ikke rundt køre sådan der. Det er det samme. Nå, det er det her, der gør det. Jeg kan ikke høre, at det er stændt. Jeg tror også, jeg kan det ikke. Og det er en tårn til at gå nu. Ja, men jeg har overhovedet det seriøste. Det er fucking hårdt. Jeg har bare ikke lykkedes her at gå i skolen. Jeg kan ikke sidde stille og sige, hvor jeg sidder og slet bare den anden. Så lytter jeg ikke til, hvad de siger, og så får jeg to typisk ekstra fra hver dag. Det er jo 12 forskellige fag. Ja. Det er jo det, jeg har brugt. Hvem er det, der du er i England? Ja, det er jo seriøst. Jeg kan faktisk tage mig til. Det var det bedste i min liste. Jeg havde gået to cykler, og jeg havde rigtig rigtig gode kvarter. Det er fordi, skolen i USA, der var anderledes. Det er sådan lidt mere struktureret, men langt om fremtiden, når du tænker kæse, så kan du gøre det, så følger du det. Ellers er det folk, der er i Danmark, der er skolen, der bare så løs, så begynder man at fordybe sig, så begynder man at fordybe sig, så laver man ikke skide, så kommer man lidt bagud, og så overgår man ikke. Savner man ikke lidt hvert år? Jeg har nok gjort, jeg ved ikke, måske ikke sådan, men jeg har snakket med en masse om det der, jeg kan bare bruge det. Så jeg skal komme til alt på flyet, og så med, og så... Det er jo ikke engang, man kan finde nogle rigtig fede billetter. Ja, men en af mine venner, han tog over, så han giver mig en gratis billet derude, så jeg gør det for de billet. Ja, så kommer der til først 2.000 kroner, så jeg får en gratis mad, og gratis tag ud. Og det er videre min sommerferie, så det er jo nogle flere amerikanske billetter. Altså, ja, så folk går både på hovedet til Malle og Skåre og Kirsten over. Ja, det er lidt kul. Det er dejligt bare at komme fra Brugge og Tøgård. Så er jeg glad. Der er også mange, mange ting, der er lovligt i Danmark, som er brugt for sig. Der er også fedtstof og alt det. Det bliver bare afhængigt af noget. Jeg spiste næsten 3 gange så meget over, som jeg gør her. Fordi jeg synes bare, at det faktisk er godt. Og det kan fordi, at jeg er lidt lort med. Jeg tror også næsten 10 kilo ud. Men det er fedt lige at tage over en måned. Så jeg har bare rundt mange steder. Så jeg skal ikke
tilbage til den skole der. Jeg kunne godt tænke mig, at vi fik det tilbage.
gør deroppe. Det er også til at gå i. Det er næsten det samme som i dag. Yeah.